73 kroner. Jeg tror heller ikke til 76,5. Det var bare en lille detalje, jeg lige glemte at fortælle i morgen. Det var super. Det er overlevet til at starte, det flytter til mig. 58. Nej, den her så 59,2. Tudor. Ja. Otto, er du kommet? Otto er ikke kommet. Yeah. So, when you wrap the hands, there's no tape allowed on the front here. There's tape allowed on top of the hand and through here. Okay? Any questions? Small joint manipulation. Is any part of your body touching the floor? That's not your hands or your feet, right? There will be water, it will be fruit for you guys downstairs in your room. It's something here now. Locker room, man! I'm not so good at English. You can do it in German, that I'm very good at. In the locker room, so you can see the times also when you have to fight. Er der mad? Jeg skal faktisk også med. Spiste så videre. Nej. Det er jo en bælge, du har en kære. Der var der også rigtig spændende afsnit, når du afhængig af sammen. Prøv at se din barn. Nej, det har jo taget op. Han tager mig over til Martin, du gør det så godt. Jeg fik ikke fundet Martin, jeg siger, jeg må skrive over hans kinesiske. Det gør jeg også det her, så får jeg sådan nogle mærke, som vokser over langt. Har vi set ham der? Martin, for all brawl. Det blev mega irriterende. Vi var kun over. Ja, ja. Det skal ham der? Nej, vi var et år. Altså, plus er der faktisk ben. Så har jeg de to første. Det var også fordi, vi var ikke seriøse, og det var wrestling. Skide godt. Tak for det. Det var slet. Igen. Jobcard. Jobcard. Så Hugo på efter krydset der. Jabcard. De har to hold. Der er et hold derude, og så er der hold herinde. Den derude, det er dem, der tømmer din bil. Så er det helt med. Der er kun tømt slik. Der er lavet tømt slik i min BJ, så det må de godt få. Hvad? Tomme chokoladepakker, det tager de bare. Men om. Hver stund.
Skal vi være i kirke 10 gange for det? Nej, jeg har slet ikke kigget på den. Jeg tog forbi Odense og rappede. De må altså igen. Wow, det var en god krydsinvestion. Du skal bruge din spil. Det er din fornøjelse. Du skal vinde, du skal Okay. Ja, tak. Husk den inside også. Det ligger altid. Sid igen. Skal ind og hygge os. Næsten er god. Ferie, bror, mand. Ferie, kom til Nej, vent. Starter. Vi er ikke tjent, før vi har den her sang. Vi er ikke tjent, før vi har den her sang. Starter. Kom så, Lukas! Ja, Lukas! Med en split decision, 2-1. Er det Rødt Ringhjerne! Emil Kors! The Great Day Fighter! På knæ, så var han sådan hernede en gang, hvor han rammer med et ene knæ og 2 hænder. Hvor Adnan han ikke siger noget. Så altså, du havde ham også presset op mod buret, så havde de gode parade over, og du skal gjort, hvad du skulle. Yes. Tak skal du have. Oh my god! Sådan det. Det var det, jeg siger. Du skal se den der Thor Sammer. Ja, bare pas på, du ikke, og det råbte jeg også til dig. Pas på, du ikke rammer baghovedet. Ja, det sagde han også. Ja. Altså, Fordi den var lige... Baghovedet det var fint nok, at man lader sig rive med. Ja. Og, men det var meget sjovt. Jeg hørte ikke, om det var dig eller dommeren. Jeg råbte også, at du skulle passe på. Jeg også reagere på den. Og så begynder at slå til maven. Kamplederen sagde måske også noget, men jeg sagde i hvert fald, jeg råbte, at men det var fint. Men hellere ned igen. Erfaring. Ned og finde hullerne. I stedet for bare at slå i parader. Ned og finde hullerne. Lave 1-2. Og det var også det, jeg følte, jeg gjorde det sidste, da jeg begyndte at slå på maven. Ja, men det gjorde du også til sidst. Og ligesom da du lytter, der siger uppercut. For der var hul til den, ikke? Og den rammer klokkerent. Det er den, der får ham til at sætte sig, ikke? For sjov. Det er ligesom, da jeg, når jeg fik gode karakterer i skolen, så kom jeg altid til, at jeg fik dårlige. Jeg ringer om lidt. Hej. Tillykke. Tak. Har du en film?